Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit, hvor vi skal spille Unravel. Det lød dumt. Endnu et afsnit Unravel, hvor vi skal spille sammen med Jarni, den fantastiske garnmand. Nu skal vi lige over og se, om vi ikke fik alle collectibles i... Wow, shit. I den sidste bane, vi spillede. Nej. Manglede en. Nå, sådan er det jo. Down in a hole. Lad os se, hvad det bringer os hen. Nok ned i et hul, vil jeg regne med, hvornår den hedder det. Så skal vi under jorden. Det er virkelig nogle flotte billeder og scener, der er lavet til spillet. Det har de gjort rigtig, rigtig godt. Kryb. Værsgo. Ups. Nå, vi er i hvert fald ude i noget skov igen, og vi er helt sikkert på vej ned i et hul, nu når det var det, der stod. Oh. Wow. Okay, stemningen blev lidt en anden nu. Er du sindssyg, mand? Jeg fik i chok. Jeg har faktisk også min lyd skruet ret højt op. Det andet er ikke så højt. Men det der, det var eddermame højt. Jarni? Hvad gør jeg nu? Nej. Der. Jeg troede også lige, at han allerede var totalt udsultet og ved at dø. Det kan jeg da ikke have i mit lille hjerte. Det er helt synd for ham. Han går og fryser i regnvejret. Det bliver mere og mere menneskeligt. De spiller virkelig på nogle følelser. Hold op, der er sket noget der. De spiller virkelig på nogle følelser nu. Hold op. Det ved jeg ikke, om det var et godt minde, det der. Kan jeg trække den her også? Nej. Det er den her, jeg skal med herop. Sådan. Jeg skal faktisk den anden vej. Sådan der. Jarni, min ven, du skal ikke være ked af det. Kan jeg så kravle op på den her? Nej. Er det sådan en... Swinky-dinky slingshotty? Det finder jeg ved af. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvordan man ser det. Wow. Op. Sådan der. Det var ikke meget af garn. Det var lidt... bedre end ingenting. Er der noget her? Jeg kan ikke se noget. Nej. der var spil af tid. Jeg kan godt vide, hvordan om folk de kan, hvor hurtigt folk kan spille det her. Så om der er nogen, der sådan speedrunner det. Det er der nok. Altid nogen, der laver et eller andet. Jeg gav mig lige noget garn. Wow. Så tager vi også lige det der. Sådan. Sparede vi lige lidt. Nu skal vi derover. Okay, nu... jeg er faktisk rigtig, rigtig spændt på, hvad historien er lige nu. Området for... hvor ej betrædes... forhenværende mark. Wow. Det var så heller ikke helt planen, at jeg bare skulle flyve herned. Men det var så det, der skete. Okay. Toxic. Det ser ikke vildt godt ud, det her. Hvorfor skal jeg åbne den? Jeg sparer måske. Sparer jeg ikke... hvad det tror jeg? Jeg kunne sikkert ikke komme for... den blev siddende. What? Jeg har ikke garn nok.
Åh nej. Det er første gang, det er sket, hvor jeg rent faktisk skal bruge det. Hallo? Okay, der er helt sikkert et eller andet, jeg ikke har set. Eller gjort. Ah, der. Jeg sagde, der var et eller andet, jeg ikke havde set eller gjort. Og det var så begge dele. Set og gjort. Mere garn til mig. Wow. Der må da være et eller andet deroppe. Det kan da ikke passe, at det var det. Jo. Nå. Jamen, så videre. Jarni. Der sker også et eller andet der. Okay. Kemikalie-ting her. Jeg skal lige op på den anden side. Jeg tror ikke, det er et helt sundt sted, jeg er lige nu. Synd for naturen. Sådan. Magic jar. Skub den over. Yes, sådan. Okay, jeg skal i hvert fald trække i dem her. Så det går i stykker, og så herop, så man ikke dør. Oh shit. Hvad gør vi her? Nej, jeg døde. Det var fordi jeg glemte at hoppe ned. Og så starter jeg helt herop. Holy moly. Vi tager lige turen igen. Hiv og træk. Nå nej, det kunne jeg ikke. Jamen. Skub. Og så der. Og så der. Sådan der. Jeg skal lige have den her ting nu igen. Hvad endte så proppen til den? Sådan en. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det er også lige meget. Ja, de har virkelig lavet det godt med alt det her. Sådan. Yes. We did it. Kan vi så skubbe dem et eller andet sted her? Lige store nok til Jarni. Og der er mere garn til mig. Yes. Ja. Jeg tror i hvert fald ikke, at jeg skal prøve at hoppe ned i det. Og jeg skal ind på den anden side. Yes, sådan der. Perfekt. Okay, det er da mega sjovt, det her. Sådan, den gode natur, der lige bliver mega smadret af alt det her. Så. Den flotte svenske natur. Jeg håber forhåbentlig ikke, det ser sådan her ud i Sverige. Så tror jeg, de har et forklaringsproblem. Ups. Jeg troede lige, jeg kunne komme derovre. Ups. Jeg lagde mærke til, at jeg siger rigtig meget. Up, up, up. Det er alle de lyde, han ikke selv siger, når han hopper og sådan. Den må jeg så selv klare. Okay, så det her er et puzzle. Ja. Lige herovre først. Hvis det er okay. Prøv lige igen.
Den person, eller de personer, der har lavet soundtrack til, har virkelig også gjort et godt stykke arbejde. Okay, der er i hvert fald noget med den. Den der skal jeg have med. Jeg ved ikke til hvad. Det skal jeg bare, det er lige bestemt. Men der er nok en grund til, den er der. Alting i det her spil er der en grund til. Okay. Åh, jeg tror lige, jeg har gjort det forkert. Den der flaske skulle have været med. Op på den her. Wow! Ja. Nej, den skulle måske være der så. Hvordan hulen klarer det der? Bum bum. Nå, nu vender flasken måske, så det rent faktisk kan lade sig gøre. Så hvis nu skynder mig ned, så kan det være, at det lykkes. Se der, nu tror jeg det lykkes. Yep. Yes, giv mig noget magisk snow. Sådan der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Og lige nu ser det ikke helt ud til, at det er rigtigt. Ah. Skal vi svinge her, så jeg kan åbne anden derovre. Så bliver lidt mere snor her. Så det er lidt ligesom fangerne på fortet eller sådan noget. Åh, oh, shit! Ej, undskyld mit sprog. Det var voldsomt. Jeg er så ikke færdig, lægger den der. Der kan jeg ikke nå den. Okay, det gør jeg så godt. Sagtens. Okay, og så er der snor. Og så tilbage. Jeg kan ikke lide det her sted. Det er nok heller ikke meningen. Man skal synes, at det er et rart sted. Det vil jeg gerne lige op i hvert fald. Hallo? Nå. Skal jeg lige svinge lidt? Ah, lidt højere måske. Sådan der. That's how I like it. Og så tror jeg lige, vi tager den tilbage, og så går igennem. Bare for at spare. Det sparer tid her jo. Ups. Ja. Klager, Jani. Kom nu, din dumme træstu. Tak. Jeg kan i hvert fald ikke lide at være her. Skal vi ikke bare blive enige om det? Det kan jeg egentlig godt forstå. Så det var ikke faktisk ikke helt et hul, jeg skulle ned i. Gjorde det noget? Nej. Jeg er til at tjekke, om det åbnede op for en ny sti. Fedt Garden har sådan en sti for sig selv, hvis man kan se det. Den ligger sådan i en bane, der er lidt væk fra min. Nå. Hvad hulen gør vi så her? Wow. Det tror jeg, at jeg ved nu. Holy crap. Jeg skulle vist have hoppet lidt mere. Jeg troede faktisk kun, det var lige den ene lille gang. Vi prøver igen. Jeg synes nok, de sten så ud, som det var sådan nogen, der kunne bevæge sig.
det op nu. Kommer flere. Oh. Okay. Den havde jeg ikke lige set komme. Og så bliver jeg her. Hvad sker der så? Så kommer den med fuld smadre på. Oh. Smask. Ja, jeg skal godt forstå, at det gør lidt ondt. Det er sindssygt, mand. Nå. Jeg tænkte bare, om der var noget. Der var et eller andet deroppe. Det er der nok ikke. Så han tog ind under bil. Nej, det er ikke en bil. En trailer. Den der er der strøm i. Nej. Det kommer der sikkert, hvis jeg trykker på den der knap derovre. Hvilket vi også skal. Det skal i hvert fald prøves. Det er i hvert fald det, jeg skal nu, for den til at virke. Så placerer jeg den der. Vi kan også spille... sådan noget. Det mindre, at det er magisk. Hvilket det var. Ikke. Den der op. Jeg tænker, om man ikke kan klare den med den der kasse. Eller hvad? Hup! Nå, man kan måske ikke stille. Sådan der. Der skal jeg kassen ned. Det kunne man ikke. Når man sådan passer mega meget på første gang, og så anden gang, så er man sådan lidt, ja, det går nok. Så kassen skal i hvert fald med. Så skulle man... Jeg må selvfølgelig skubbe kassen derhen nu. Se, det var en god idé. Fordi jeg kan jo trække mig selv op her. Anders, dit smarte menneske. Svinge over. Ej, hvor er det smart. Skal jeg bare lige under den her, uden at blive mast. Okay, den er ikke helt ude. Sådan. Jeg har fornemmelsen, at jeg kan komme op på den der. Jeg tager det her en gang til. Kom nu. Sådan, Jørgen. Perfekt. Jeg tror bare, vi går videre herfra. Jeg skal ud af den her dump. Det er ikke godt for Jørgen. Synd for ham. Der er i hvert fald noget, der jeg skal ned af. Hvad er der sket her? Facepalm. Det er lidt som om, at efter jeg har spillet lidt, så synes jeg faktisk ikke, det er så svært at finde de der... Uh.
her sådan så collectibles. Op med dig. Så vil jeg også bare være, at jeg leder lidt mere efter, men jeg går i starten. Jeg skal også lidt vide, hvad man leder efter, før man kan finde det. Kommer sådan nogle rigtig dårlige tips. Jeg skal have den med videre. Så, hjælp. Er det en, der er død her? Var det derfor, han stod sådan? Så en facepalm, ikke? Han stod faktisk bare på kæde af det. Det er sådan lidt sørgeligt. Jeg har fornemmelsen, at det her det godt kunne gå hen og blive farligt. Åh, det er en... Ej, det gør det så ikke. Med mindre den går i gang. Jeg skal i hvert fald derop. Så meget kan jeg da se. Skulle vi lige tage den der off? Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal. Og det er den her først. Find ud af det lige om lidt. Det tror jeg måske. Så prøver jeg altså lige noget andet. Inden alt det her. Gør alt det her. Der er ikke galt nok. Jeg tænker nemlig, der er noget om bag den her sten. Så hvis nu... Hvis jeg bruger den her til at hoppe derop. Det kommer man ikke. Nå, så er det lige meget. Glemmer vi det bare og går tilbage, hvad vi skal. Jeg tror bare, at man begynder at lede efter ting, der ikke er der, når man har spillet det et stykke tid. Og op der, ja. Okay, er der så noget i skoven eller sådan noget? Der må der være noget. Der må være en catch. Sædet sidder dårligt. Det er en catch. Sådan. Hvad gør vi så nu? Sådan fjerner man sten. Man skal ikke lave alt det andet fis, jeg render rundt og laver. Der er noget hernede. Nej, det er der, vi kommer fra. Så kan det da være lige meget. Ej, de har virkelig formået at pakke banerne virkelig godt ind i de her ting, som man selvfølgelig ser i sin hverdag. Det er vanvittigt, at man kan. Stor respekt. Kæmpe stor respekt. Jeg ved ikke, om jeg skal have kassen med, men... Anders har en idé. Anders tror, der ligger noget nede i den her skov. Så er der ikke engang en collectible i skoven. Hvad? Jeg er en lille smule skuffet. Skuffelsen er stor. Det ville altså være det perfekte sted til en collectible. Nå, det er godt nok en lang gåtur det her. Yep. Nå, den er der. Here we go. Oh, nej. Du tager den ikke, din lønfugle.
Nej. Den her gang tog den faktisk. Hvad gør vi så? Nej. Jeg fik den ikke. Det er da noget skidt. Nå. Jamen jeg fik da 3 ud af 5 collectibles. Eller secrets. Men så fik vi ikke det mærke. Det var da mega irriterende. Nå. Men det var også det, jeg sagde i en tidligere episode, at det ville være perfekt måde at gøre det på. Men tusind tak, fordi I så med. Det vil jeg sætter stor pris på, at I gider at se med. Og at I gider at subscribe og like og alt det der. Skriv kommentar. Det var i hvert fald fedt, I gad at se med. Tak for den her gang, og vi ses igen i morgen.